Hej, jeg hedder Brian Riis Thørsen, og jeg vil fortælle lidt omkring grupper i hoved- og undertavler. I tidligere videoer har jeg snakket om opsætning af første tavle. Der ligger 4 forskellige videoer for, hvordan man kan komme ind og få det sat mest smart op ind til første tavle. Og vi har også snakket om de hovedkomponenter, der ligger. For eksempel grupperinger, afgreninger og koblingspunkter i tavler. Det er jo egentlig det, vi kalder tavlekomponenter. Og det er jo så lidt, der leder frem til, at vi nu skal prøve at snakke om grupper. Hvordan man dimensionerer grupper. Og efterfølgende video vil vi også kigge på, hvordan man dimensionerer kabler. Jeg vil sige måske mere korrekt, hvordan man vælger grupper. Grupperne ligger heroppe, og der har vi jo motorbelastninger. Vi har variable belastninger, faste belastninger. Vi har distribueret belastninger, strømkreds til styrekredse, og så reservestrømkreds. De sidste 3 her specialkreds, dem vil jeg snakke om i en video for sig selv. Så vi vil prøve lige at snakke om de 3 her, hvor jeg prøver at starte med en variabel belastning. Når vi sætter belastninger op, så kan vi jo sætte dem op i alle vores tavler. Her kan vi se, at jeg har sat en belastning op her. Vi kan se en gruppering. Det var så i grupperingen, den var. Men nu kan jeg prøve at gå ned i den tavle her, og så kigge på en belastning. Der sidder en belastning her, en variabel belastning. Og det vil se sådan her ud, når man smider sådan en variabel belastning på. Nu kan jeg lige prøve at fjerne den igen og sætte den ind igen, fordi så starter vi helt fra scratch. Jeg har en tavle, den er tom, og jeg prøver at sætte en ny variabel belastning ind. Så kan jeg se her, jeg kan jo prøve at sige, der er nogle muligheder for jordelektroder og udligningsforbindelser, og om kredsen skal være beskyttet med fejlstrømsafbrydere. Det vil FEPDOC selv ligesom finde ud af, fordi hvis det er en kreds op til og med 32 ampere for eksempel, så vil FEPDOC simpelthen selv gå ind og sætte en afkrydsning her, at kredsen skal være beskyttet med en fejlstrømsafbryder for at følge de regler, der ligger i standarden. Nu kan jeg prøve at sige, at jeg vil prøve at lave en 16 ampere C-stik. 16 ampere. Og så kan jeg vælge en fasekobling også. Det kan jo være 3 faser og 0. Jeg kan altså også vælge 2-faset og fase 0 belastninger. Det gør jeg heroppe. Så nu har jeg sat 16 ampere ind. Og så vil jeg prøve at se, så sidder der en kreds her, eller en afkrydsning, at kredsen skal være beskyttet med fejlstrømsafbrydere. Og det vil sige, at hvis jeg ikke vil have en fejlstrømsafbryder på, så er jeg så nødt til at aktivt at gå ind og fravælge den. Så nu skal jeg altså sende en fejlstrømsafbryder eller en RCBO, for ellers vil programmet brokke sig lidt. Nu kan jeg så prøve at se, hvad jeg så kan vælge. Så kan jeg jo vælge en automatsikring uden jordfejlsbryder. Det kan jeg så prøve at se, om jeg kan. Jeg kan tage en ABB. En almindelig standard bryder, og så kan jeg prøve at vælge den. Og i det her tilfælde, så når jeg så trykker OK, så skriver FEPDOC, at strømkredsen skal være beskyttet af en jordfejlsværn. Så det vil sige, at så skal jeg altså ind lige og vælge om igen, fordi det kan jeg ikke, når jeg nu har en afkrydsning i, at der skal være en RCD i, faktisk. Så lad mig prøve at starte igen. Automatsikring med jordfejlsbryder. Kan jeg tage en ABB igen. 16 ampere. Og så kan jeg jo vælge nogle forskellige typer her. 30, 100 og så videre. Jeg skal vælge en med 30 milliampere jordfejlsbrydestrøm. Vælge. OK. Og så den sat ind. Og så står der godt nok her, at den er blå nu. Og hvorfor er den det? Det er fordi, at ICU er for lav i forhold til den største prospektive korslungsstrøm. Men FEPDOC fandt en backup-sikring, så det vil sige, der er egentlig backup med det, der sidder foran.
grund til, at den er for lav, det er i virkeligheden, eller den er blå, det er fordi, at brydeevnen er 15 kA, og korsningsniveauet er 16,6. Det er noget, vi vil prøve at kigge på i en video omkring backup. Men så længe at FEPDOC finder backup-muligheder, så er det ok. Den viser bare lige en lille farve her, en blå farve, en advarselsfarve, om vi skal lige huske på, at det er altså ok på grund af backup. Det var en af mulighederne. En anden mulighed var en fast belastning. Og der kan vi jo gøre det samme, sætte 3 faser, en fasekobling på 3 faser 0 og 16 ampere. Og så kan vi prøve at sætte OK her. Den faste belastning skal vi fæste lidt på med, fordi at der er, kan man sige, belastningen overbelastningsbeskyttelse. Så det vil sige, at i virkeligheden, så kan jeg jo her vælge en automatsikring, for eksempel på samme måde, som jeg gjorde før. Jeg kan jo lige gå ind her og sige, nu vil jeg prøve at fjerne den her fejlstrømsbryder. Så kan jeg prøve at vælge en automatsikring i stedet for. Og det gør jeg ved at gå ind og klikke her, og så vælger en automatsikring uden jordfaldsbryder. Så kunne jeg for eksempel prøve at sige, at jeg vælger en 32 amperes automatsikring. Det kan jeg jo godt gøre i virkeligheden. Den er større end belastningen, men det betyder i virkeligheden ikke noget. Det er jo lovligt nok. Og det, der er problemet med en fast belastning her, det er jo altså, så jeg kan gå ind og vælge et kabel, der har en strømværdi, der er mindre end 32 ampere. Fordi at FEPDOC ser det som, at sådan en fast belastning, der er det belastningen, der er den er simpelthen overbelastningsbeskyttet i sig selv. Og det skal man lige passe på med, fordi det giver altså ikke nogen dimensioneringsadvarsel. Det gør den herovre, når vi vælger variabel belastning. Så jeg vil altid anbefale, indtil man lige kommer ind i virkemåden. Så når man skal lave belastninger, så laver man variable belastninger. Og så prøver vi at kigge på den tredje, vi vil prøve at se på i den her video. Det er motorbelastningen. Der kan jeg prøve at sætte en motorbelastning ind. Og her har jeg mulighed, når det er en motorbelastning, og selvfølgelig sætte strømmen ind. Vi kan jo prøve at sige 25 ampere. Så vælger den selv kilowatt, men vi kan jo også sige, at det var en 25 kilowatts motor, så bregner den selv strømmen. Og Kusens Vig kan jo selvfølgelig koble ind. Og så kan vi sætte stregstrømmen ind i en koefficient af vores belastningsstrøm, og den tid, den nu ligger i, og trykke OK. Og så har vi egentlig en motorbelastning inde, og så kan vi jo til at beskytte den her motor gå ind, og så kan vi kigge på motorbeskyttelse, elektronisk motorværn, termisk standard. Vi kan prøve at tage en ABB motorværn, og der har vi muligheden. Vi fandt ud af, at skal jeg lige prøve at se, vores belastning, der var 44,6 ampere. Så vi skal jo altså have noget, der er over 44,6, og det er jo derfor FEPDOC her vælger en motorværn på 50 ampere. Det er det, vi kan vælge her, hvis vi er en ABB, vi vælger. Og så kan jeg jo så sige 50, så får jeg den mulighed her. Vælg poler, 3-polet. Det vil typisk være sådan, der er 3 faser ud, så OK. Nu har jeg sat et motorværn ind til vores motor, og så kan jeg så efterfølgende dimensionere kablet, og det ser vi på i en video omkring dimensionering af kabler. Det var så lidt omkring de 3 gruppetyper, vi har heroppe, og de 3 specialgrupper, den vil vi kigge på i en efterfølgende video.